Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg vil fortælle dig om denne toilettaske fra Lilio. Her er vi fat i den helt klassiske model i den lille størrelse. Så der er altså, hvis man kun lige skærer tandbørste og deo eller et eller andet med, der ikke fylder for meget, så er det den her størrelse. Eller man kan bruge den som kosmetiktaske til den store model. Den er lavet i sort med masser af blomster på, og der er ikke to, der er helt ens, fordi blomsterne kommer på forskelligt. Smart lille detalje med guldhjertet her på siden af lynlåsen. Lige ser bunden, kan vi se, at den er god bred, det vil sige, at den godt kan rumme en del, og den også godt kan stå selv på bordet. Lige lyner op, kan lynes helt ned siden, så man nemt lige kan komme ind i tasken. På den ene side er der en lynerslomme og et aftageligt spejl, som altid har det med sig. Og på den anden side er der to små lommer. Har du lyst til at vide mere om toilettasken, så spørg mig, eller kig forbi.